Der skete noget, at jeg sagde til Lasse, jeg kunne godt tænke mig at lave noget til folkeskolen, hvor de kunne se, hvad det der AI er for noget. Så jeg lavede en lille bit så robot. Nu er sådan. Den har grønne ører, fordi den lytter på, hvad vi siger. Ikke nu. Men... Og så kunne jeg bare stille alle mulige spørgsmål i hele verden, og det synes jeg bare var mega bladet. Det vi så også har lavet, det er, at når det er, at man skriver til den, så kan man også sige speak det. Så det betyder, at man kan altså lave et narrativ til sin film, hvor der bliver speaket for en. AI er for mig noget af den vigtigste teknologi, der overhovedet er helt mennesket. Og jeg er på røven, for at sige det mildt, over viden om, hvad det kan. I kan ikke gætte jer til, hvor mange gange jeg har fået at vide, kan du ikke lave det? Kan du ikke lave det? Og så skulle jeg derhen, og så skulle jeg til højre. Den her lille funktion, den er lavet til, at man faktisk kan skrive lige, hvad man har lyst til. Og når man har skrevet lige, hvad man har lyst til, så går der ganske kort tid, og så kommer det sted. Er I med? Så vi genererer VR ud fra, hvad du skriver. Og så bliver det space genereret.